er i Danmark, men du arbejder med designere i Indien og producenter i Korea. Teams på alle 3 steder skal samarbejde effektivt for at lancere nye produkter på trods af de geografiske afstande og arbejdsplaner. Microsoft OneNote 2010 gør det lettere at gemme, organisere og dele alle typer af oplysninger og medier på et let tilgængeligt sted. Rediger tekst, billeder, lydnoter og video i digitale notesbøger, som du og dine kollegaer kan bruge samtidig og få adgang til, når behovet opstår. Du kan let angive opfølgningsaktiviteter, der sikrer, at teamet er på rette vej. Du kan planlægge Microsoft Outlook-opgaver direkte i OneNote, eller tilføje nøgleord, som kan hjælpe dig med at huske, hvad du skal gøre, hvad der er vigtigt, eller ubesvarede spørgsmål, som du stadig skal besvare. OneNote 2010 fremhæver også ulæste ændringer, så det er let at se, hvad dine kollegaer har lavet, siden du sidst åbnede din bærbare computer. Hvis du vil se, hvad der er sket de seneste 30 dage, vil OneNote ikke bare fremhæve de sider, der er blevet ændret, men også den tekst og andet indhold, som er blevet redigeret eller slettet. Hvis du er interesseret i et bestemt gruppemedlems input, kan du bruge funktionen Find via forfatter eller funktionen Skjul forfattere til at fremhæve, hvilket indhold, der er redigeret af hvilket gruppemedlem. Effektive nye søgeværktøjer lærer også af dine tidligere søgninger og prioriterer resultater, så du får dine oplysninger hurtigere og lettere. Spar tid og bliv organiseret. Opret forbindelse på tværs af tidszoner med OneNote 2010. Kontakt en certificeret Microsoft-partner og opdag flere måder, hvorpå du kan spare tid og blive organiseret.